Jeg vil gerne præsentere for den her serie af spotter for Guide. Det er en ny serie, vi lige har fået ind. Der er 3 små spotter i den her serie. TE-modellen. Den her, det er den mindste af dem. Det er med 10 mm linse. Det er også entry. Det er altså 33,99 kroner. Det er en rigtig billig måde at komme i gang med. Den her, den har autofokus. De 2 andre er en 19 mm linse og en 25 mm linse med 400 pixel sensor og manuel fokus herude. Alle 3 betjenes ens. Vi har en trykknap heroppe, og så et drejehjul, og det gør altså menumanøvreringen rigtig simpelt på den her spotter. Vi har USB-C-ladning, 10 minutters opladning, så har du en hel times brugstid. Og så prøv lige at se igen, hvor kompakt den her spotter den faktisk er. Den er lige til at stoppe ned i lommen. Så klik på linket, kig ind og se de her fantastiske små spottere, eller kig ind i butikken ved E45. Vi ses!